Det yderst småt, klamt, rystende og svedende. Fremstammer upassende ting i den forvildeste sling og gør det helt slik, så jeg kan sno hende om min lille finger. Hvad er Sukker? Hvor er vi henne? Vi er i dag i vores studie. Studiet? Ja. Uha. Det her det er Sukkerstudiet. Og Flodregns trommesæt derovre. Flodregns trommesæt, der står der. Giv det en forsmag. Jeg kan ikke tro det. Hvad kan du fortælle om det kunstmaleri, du har der? Ja. Hvem har lavet det? Ja, det er faktisk en god bekendt, der hedder Ulrik, der har lavet det fine billede af en meteor. Meteor. Og min yndlingsfarve, det er rød. Så det er totalt dope. Det er ligesom vores lampe her. Så Vores tv. vores tv, det er også rødt, ja. Dit tv er inde i bordet hvor. Så har vi også en masse spil. Ja, vi hygger lidt. Og en træsnit. Mein Kampf, hvad så? Hvad laver vi her? Vi venter på, at vi kan komme til fotoshoot og skyde lidt musikvideo. Det glæder jeg mig til. Hvad Sukker, hvad har vi gang i? Vi er i gang med at lave musikvideo og fotoshoot. Det bliver godt det her. Ja. Første gang jeg så dig, var jeg ja tak, og du var nej. Nå. Hej. Det herinde, det er konferencerum og atelier, som vi har betalt ud af egen lomme. Det var fotoshoot. Føl den flodregn. Se seriøsitet i fjeset. Han kunne være med i Baywatch. Prøv at se den jæve. Bamsefar. Hvordan rater du dig selv i udseende? 5. Hvad har vi gang i her? Vi har lige haft fotoshoot. Det var skønt, mand. Vi glæder os. Glæder jer til at høre, hvad vi kommer ud med. Det bliver godt.